Den her video handler lidt om den indre sans. Og vi ved jo alle sammen, at vi har de her fem sanser, vores smagssans, vores lugtesans, vores synssans, vores høresans, vores berøringssans. Men det er jo bare fem sanser. Og så har vi også vores stillings- og ledsans og vores balancesans. Men den sidste sans, som jeg kalder den 8. sans, den hører vi ikke så meget om. Og den kan faktisk trænes. Og det er den sans, som sender beskeder fra kroppen og op til hjernen. Den interoceptive sans. Og jo mere du begynder sådan at lytte til de her fornemmelser i maven, sådan noget knuger sig sammen, eller hjertet, der banker, eller en skulder, der begynder at spænde op. Jo mere du begynder at lytte til de her fornemmelser fra din krop, jo lettere bliver det faktisk også at, at mærke det, når noget sådan begynder at spænde lidt op. Du begynder ligesom at træne den her 8. sans. Og så slipper vi for at måske få de her kroniske spændinger, der kan komme i skulder og nakke, eller maveproblemer, eller et lænderyggen. Fordi kroppen, den har det altså med at skrue op for lyden, skrue op for smerterne, jo mindre vi lytter til den. Så jeg kunne godt tænke mig at give dig en lille øvelse, hvor at du får mulighed for at træne din 8. sans. Så du kan sætte dig rart, og så luk øjnene, hvis det føles okay. Så bare mærk, hvordan føles det i din krop, som du sidder her. Er der kontakt til din indre sans? Kan du mærke dine fødder? Er det varme? Kulde? Mærke dine ben? Brystet. Mærk armene, dine fingre. Halsområdet. Hvordan føles det i dit ansigt? Og i hovedbunden? Fornem om der er ro, uro. Er der spændinger? Lige nu, som du sidder her, så bare mærk det. Uden at tænke noget om det, du mærker, men bare mærk det. Den her rene sansning. Måske du også kan fornemme hjertet, der slår. Den her pulsering ud gennem kroppen. Og så ikke mærke til dit åndedræt. Er det maven, der bevæger sig, når du ånder ind? Er det brystkassen, der udvider sig? Fornem. Og også om du bruger halsens muskulatur i din indånding. Måske oplever du, at åndedrættet bliver lidt dybere, bare det, at du sidder og mærker indad i din krop. Måske har du fået lyst til at blive siddende lidt længere, så kan du altid gøre det. Og i det hele taget, så kan jeg opfordre dig til at i løbet af din dag lige stoppe op, luk øjnene, og så frekventere den her indre sans. De mærker, hvordan føles det i min krop lige nu. Og når vi begynder at lytte til den, så kan vi også mærke sådan ofte, om vi skal sige ja til noget, eller nej til noget, hvis noget trækker sig sammen.
så er det måske ikke, fordi det skal være et nej, eller hvis noget udvider sig, så er det måske et ja inde for kroppen. Så det her med, at vi også nogle gange tager kroppen med i de her valg i livet. Og så kan det jo selvfølgelig godt være, at kroppen kan være lidt en bangebuks og tænke, ej, det her, det skal jeg ikke, det føles lidt utrygt og sådan noget. Jeg skal ikke sige ja til det her, den her nye mulighed. Og der kan det jo godt være, at vi nogle gange lige skal presse os selv ud over komfortzonen med nogle ting, hvis vi faktisk i sidste ende kan mærke, okay, det her er faktisk godt for mig at starte på den her uddannelse, vil jeg jo faktisk få det meget bedre, hvis jeg gør det, selvom det føles lidt angstprovokerende. Så i de fleste tilfælde, så bare virkelig mærk og lyt til din 8. sans, og nogle gange, så kan du lige udvide lidt over din komfortzone. Ha' det rigtig godt.